baggrund af Kræftens Bekæmpelses alkoholkampagne Fuld af Liv har vi været til fredagscafé på Mulernes Legatskole for at spørge eleverne om, hvorfor de drikker. Jeg drikker, for jeg synes, det er sjovt, og jeg synes, det er mega hyggeligt. For at undslippe fra den grumme virkelighed. Nå, men det er mere fordi, at så drikker jeg det. Så... Nå, det kan du sige det. Så drikker jeg det. Så knækker man sig lidt. Men det er også mere fordi, at... ja, hvad skal man næsten sige? Det er fordi, det er sjovt lige at få lidt indenbords til fester og sådan noget. Det er simpelt. Ja, det er fordi, det smager pissegodt. Det er og lækkert. For at udfylde tomt hul i mit liv. Livet bliver ikke nemmere som sådan jo. Man har det jo stadig helvede til. Men... Jeg ved ikke. Ja. Det er som sådan det. Ej, men det er også mere fordi... Så er der en... Jamen, hvad fanden skal man sige? Jeg ved ikke, det er bare sjovt. Det er hyggeligt. Så er der lidt kortere vej op til bordene. Fordi man vil gerne op og danse på bordene, det ved vi alle sammen jo. Men så er der måske lidt kortere vej, end hvis man nu slet ikke har drukket noget. Ja. Så er det lidt nemmere at komme op på bordene. Man kan sagtens have det sjovt uden at drikke. Jeg mener ikke, at man skal drikke for at have det sjovt. Man kan altid have det sjovt lige meget hvad. Jeg synes, ja. Jeg siger, at man kan spille FIFA. Det er sjovt. Okay. Alle for mig i de værste personer i hele verden. Giver I så... Får man noget ud af det her, eller så?